laver valgkamp, Europa eller kaos, har ramt noget i tiden derude, hvor folk er reelt bekymret og med god grund for det, der sker. Brexit, Trump, Putin, klimakrise. Hvad har vi? Og i den situation at kunne tilbyde et reelt modsvar til det, er jeg så drønhamrende stolt over, at vi har gjort i fællesskab. Tusind tak for det, og er det flot. Kan I mærke det? Kan I mærke, at der er ved at ske noget? Kan I huske, de sagde, at man kunne ikke bare være glad for Europa, man var nødt til også at være en lille smule skeptisk. Men nej, danskerne mødte frem, de har stemt på Europa. Kan I mærke det? Og det er to valg, men det er dybest set én valgkamp. Og det er det, vi har prøvet at holde fast i hele vejen igennem. Og det er det, der er så brugt til at være simpelthen så glad for i dag. Og næste skridt, det er altså 5. juni. Så vi skal ud og slås dybest set for det samme tema. Skal vi gøre det sammen, eller skal vi gøre det hver for sammen? Og vi skal selvfølgelig gøre det sammen. Tusind tak. Med rekordfremmøde ved valgstederne. Med rekordtilslutning til de partier, der vil det europæiske samarbejde. Og med deres klare signal, at de vil fremad. Og nu skal vi fremad, for der er også valg i næste uge igen på grundlovsdag. Og der har vi muligheden for at supplere den nye retning, vi nu har fået for Europa, med en ny retning mod for Danmark, så vi bliver et grønnere, et friere og et stærkere land. Er I klar til det?